Velkommen til The Yoga Pause. Mit navn er Gitte, og i dag vil jeg guide dig igennem det korte yoga flow, hvor vi har fokus på nærvær og at mærke efter. Vi begynder i en stående stilling, fødderne i hoftebreddes afstand, og luk øjnene. Tag en dyb indånding, og mærk fødderne imod underlaget. Læg mærke til, hvordan det føles at have fast grund under fødderne. Tag et par dybe ind- og udåndinger, og tillad dig selv at lande i dig selv. Slip tankerne om det, du lavede før, og giv dig selv lov til at være nærværende lige nu og her. På din næste indånding fører du armene op over hovedet, bøjer i knæene, svejer i ryggen, og på udåndingen bøjer du forover med hænderne mod gulvet. Ånd ind og kom op igen med armene op over hovedet. Ånd ud og fold forover. Vend ind i en rolig bølgelignende bevægelse her, hvor du kommer op på indåndingerne og bøjer forover på udåndingerne. Ånd ind og pres ned gennem hælene, løft armene op. På udåndingen bøj godt ned i knæene og bøj forover. Bliv ved her og find ind i dit eget flow. Mærk, hvordan energien begynder at bevæge sig, hvordan den begynder at flyde i din krop. Løft dig selv op på hver indånding. Mærk underlaget under fødderne. Og tryk godt ned i fødderne på hver udånding. Ground dig selv ned i jorden her. Bliv i flowet lidt endnu. Lav kontrollerede bevægelser. Mærk, hvordan du opbygger styrke og kraft og energi i din krop. På din næste indånding kommer du op igen, armene op over hovedet, og så lad dem blive deroppe. Grib fat om dit højre håndled med din venstre hånd. Ånd ind, og på udåndingen bøjer du mod venstre. Træk vejret stille og roligt her, og mærk strækket i siden af kroppen. Træk vejret her. Kom op på din næste indånding og skift side. Venstre arm op, og så lav en sidebøjning mod højre på udåndingen. Luk øjnene og træk vejret. Når du lukker øjnene, er det nemmere at mærke efter, hvad der sker i kroppen. Og en gang mere. Skift side. Ånd ind, og på udåndingen bøjer du mod venstre. Tillad dig selv at være 100% til stede lige nu, lige her. Kom tilbage til midten. Venstre arm op og bøj mod højre. Tillad dig selv at give slip på alle de tanker, der må dukke op. Mærk i stedet de fornemmelser, der er i din krop lige nu. Kom tilbage til midten, hænderne foran hjertet, og fold så forover på en udånding. Lad dig selv hænge tungt her, en stående foroverbøjning. Du kan holde fast på hver albue, hvis du vil. Slap af i nakken, og lad dig selv blive tung. Bevæg dig gerne lidt fra side til side, og mærk de fornemmelser, der er i kroppen. Luk øjnene og fokuser på det, du mærker i din krop. På næste indånding ruller du forsigtigt op til en stående stilling og find nu en bredstående stående stilling. På næste udånding bøjer du forover igen, luk øjnene og mærk, hvor strækket er nu i din krop. Bevæg dig igen gerne fra side til side. Ånd ind og skab mere plads i din krop. Ånd ud og slip de spændinger, der måtte være. Fold hænderne bag ryggen med strakte arme, hvis du gerne vil have et skulderstræk her. Og træk vejret. En måde at komme tilbage til sig selv på, er ved at stoppe op og mærke sin krop. Nuet er jo reelt det eneste, vi nogensinde har, for i går er allerede væk, og i morgen er her ikke endnu. Så vær til stede lige nu, lige her. Giv slip på hænderne, placer hænderne i gulvet, ånd ind, stræk ryggen, ånd ud og bøj ned i højre knæ med venstre ben strakt. Skandasana. Ryggen er strakt, fingerspidserne i gulvet for at holde balancen. Mærk strækket inderlåd her. Kom tilbage til midten og skift side. Bøj nu ned i venstre knæ og hold højre ben strakt. Ryggen er rank
og træk vejret her. Mærk igen strækket i inderlåget. På næste indånding, kom tilbage til midten og stå i en stående forberedt stilling et øjeblik, Uttanasana. Og forbered dig på næste stilling, Malasana, eller yoga squat. Bøj ned i begge knæ, gerne et ad gangen, albuerne mod knæene, og synk så ned, så hofterne er lavere end knæene, så godt du nu kan. Og lad ryggen være rank og løft opad, op mod himlen. At komme hjem til sig selv betyder også at forbinde sig med sit hjertechakra, så sid her med hænderne foran hjertet og mærk, hvordan stillingen hjælper dig til at centrere dig, give dig jordforbindelse og samtidig mærke dit hjertecenter. Tillad dig selv bare for et øjeblik her og lad tankerne flyde. Og i stedet mærke de fornemmelser, der er i kroppen. Giv slip på logik og analyse, og fokuser i stedet for på, hvad du kan mærke lige nu. Giv nu slip og kom ned og sidde på gulvet. Venstre ben strakt ud til venstre side, højre fod mod venstre inderlår, ret ryggen og bøj mod venstre med højre arm op over hovedet. En sidebøjning her. Luk øjnene og træk vejret dybt. Mærk strækket i kroppen. Træk vejret ind og ud. På næste indånding kom nu tilbage til midten og find Janushirshasana, en halv forbøjning. Ret dig op og ret dig lidt til, så du nu kan bøje dig direkte lige hen over dit strakte ben. Slap af ind i stillingen her. Lad tyngdekraften trække dig nedad. Og mærk underlaget under dig, og hvordan det støtter dig og holder dig oppe. Kom hjem til dig selv her. Næste side. Kom op på en indånding. Stræk højre ben ud til højre side. Venstre ben mod venstre inderlår. Og lav en sidebøjning hen over det strakte ben. Venstre arm op over hovedet, og træk vejret dybt her. Træk vejret ind i de spændinger, der måtte være. Få fokus væk fra tankerne et øjeblik, så der kan blive ro til at mærke efter. På en indånding kommer du op igen og find nu Janushirshasana. På udåndingen bøjer du lige frem hen over det strakte ben og overgiv dig igen til tyngdekraften. Træk vejret stille og roligt. På en indånding kommer du op igen. Og nu skal vi have aktiveret vores styrke, vores indre styrke. Sid med knæene bøjet. Hold fast under knæene. Læn dig en lille bit smule tilbage og løft så knæene op, så lægene er parallelle i forhold til gulvet. Halv båd. Spænd dine mavemuskler her. Og hold ryggen strakt. Træk vejret. Slap af i skuldrene. Mærk din styrke. Mærk din indre kraft. Kom nu ned igen, giv slip og find en almindelig skrædderstilling med hænderne på knæene og tag en dyb indånding og ånd ud igen. Sæt nu fodsålerne mod hinanden, så benene ligner en diamant. Træk vejret ind, og på udåndingen bøjer du forover hen over dine ben. Armene kan slappe af på gulvet eller hvor det nu er behageligt. Forbliv oprejst, hvis det er nok for dig i dag.
Kom op på en indånding, kryds benene og kom fremad til alle fire, og skub dig tilbage til en stående foroverbøjning, Uttanasana. Træk vejret dybt her. Grib fat om albuerne og hæng tungt her. På din næste indånding ruller du stille og roligt op til en stående stilling og gør dig klar til træets stilling. Stå godt med vægten på din venstre fod. Løft højre fod og placer den på dit venstre skinneben eller venstre inderlår, bare ikke på knæet. Vælg det sted, der føles godt for dig i dag. Gør dig rank. Gør dig høj og placer hænderne foran hjertet eller over hovedet. Find et punkt at kigge på. Hold fokus der for at holde balancen. Træk vejret her ind og ud. Giv slip, ryst benene. Og find nu træet stilling til den anden side. Venstre fod mod højre inderlår eller på højre skinneben. Tyngden godt ned i højre ben. Ret ryggen her. Træk vejret og find et punkt, der ikke bevæger sig. Kig der igen for at holde balancen. Brug mavemusklerne til at stabilisere kroppen her. Hvis du vil udfordre dig selv endnu mere her, så kan du prøve at lukke øjnene. Giv nu slip igen. Og stå med begge ben solidt plantet på gulvet i bjævet stilling. Hænderne foran hjertet i namaste. Luk øjnene. Tag en dyb indånding. Og ånd ud igen. Mærk efter i kroppen her. Hvordan har kroppen det lige nu? Hvordan har hovedet det lige nu? Hvordan føles det at være dig i din krop lige nu? Og tak dig selv for at have taget denne lille yogapause i dag. Bøj hovedet mod hænderne. Namaste. Jeg håber, at du kunne lide dette flow. Tusind tak for dig. Tusind tak for din tid. Og jeg ønsker dig en fantastisk dag. Jeg håber at se dig på måtten igen. Namaste.